Jeg går meget op i detaljer. Jeg vil gerne have, at tøjet sidder ordentligt og behageligt, og at pasformen den er i orden. Kunden til den her brudekjole har selv været med til at vælge materialerne. Overdelen den er i blonde fra England med håndbroderede perler og paletter. Den skal være det bærende i den her kjole. Underdelen den er i silke og i silkesuchet fra Italien. Sammen med kunden så har jeg udviklet designet ud fra billeder og inspiration, som vi har fundet sammen. Efter at vi er blevet enige, så syr jeg en prøvemodel, så jeg er sikker på, at kjolen den har den rigtige pasform. Derefter så går jeg i gang med at lave mønstre. Jeg begynder på at lave en prøvemodel. Jeg laver fitting på kunden. Sammen så bliver vi enige om, hvad der skal ændres, hvad hun synes, der er behageligt, og hvad hun er tilfreds med.